Den har en lille kort her. Det er en hale sidste også. Er det en pige? Men der var sådan, nu er det hende her. Er det en pige der? Hvor er det en pige? Det er en pige. Au, det er en lille fejl. Skal lige op. Lige her. Skal lige gå hen til min mor. Jeg skal lige have en video. Se, jeg laver video. Og jeg skal lige... Ha! En lille brækkeballer. Lille brækkeballer. Du elsker Kammi Candy. Der er en derhen. Se. Men det var altid en video hjemme hos os. Så var der forældre var. Det er det. Kan du ikke godt lide det, du har du lige ved at det er bare pille. Man skal ikke pille. Man skal bare se på det. Ikke pille. Se. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 valg. Nej. Øj. Det er det godt nok miskin. Det går ikke. Mander. Hvorfor videre den i stommen? Du skal ikke op på. Du skal ikke der. Please. Hvorfor går de ikke ind i deres legeplads? I deres legehus, hva'? Okay. Så gør vi det.